Okay, så prøver vi en mere her. Start. Gå herned i mail. Åbner en vedhæftet fil. Det er ikke den der. Den kommer der. Klikker ind. Scroller. 1, 2. Scroller op. 1, 2. 1, 2. Og det siger, hvis jeg går ind her og trykker F2 og vil skrive et eller andet. Kan I se, hvor længe det går, inden den hopper ud? Okay. Jeg går ind nu. F2 nu. Går hurtigt. 2 mellemrum. De kommer der. Taster 1, 2, 3. Kommer der. Retur. Der. Så der er hele tiden en forsinkelse på 1 sekund eller noget af den stil. Lukker vi ned. Der. På linje 1700. Den gemmer vi som bare seriøst.